Jeg troede, jeg var måske. Nå, jo, du skal da også være med. Jo, jo, selvfølgelig. Det kan vi måske finde ud af i morgen. Det er Choctental, som jeg har inviteret jer til. Jamen, er det så en god server? Ja, det tror jeg nok, der er der i hvert fald fyldt op. Bare sig til, når du begynder med at optage. Jeg optager nu. Ah, okay. Nå, skal vi optage? Vent. Nej, du er inde på serveren, vent. Så slut. Vent. Nej. Nu må du ikke være podcast, mig altså. Sådan er helt vildt nærret, altså. Hvorfor jeg snakker sådan, det er fordi, at det, hvad hedder det... Eller, det gør jeg tit og ofte, men det er ikke derfor. Det er fordi, det jeg har nogle kollegaer, en kollega, som der snakker meget pige-agtigt, og er dreng. Så han snakker altså, I altså, har med jer drenge, hvordan har vi det i dag? Er der flink nok, altså, så er ingen problem der. Bare sling, okay, han er bare meget fimse. Velkommen okay. Tilbage. Til Ufoland. Hvorfor den plejer ikke at optage? Hvorfor den ikke? Den gider ikke. Nå, hvor er I hen? I kom ind, eller hvad? Jeg er på vej ind. Okay. Run, everybody, run! Wing. Lige nu skal jeg bare ikke dø. Hvor farve er du? Jeg er rød. Det er Haktans hadel, så der er kun en. Står jeg stille i banen nu? Hvorfor fuck er min computer åben? Sådan der, tak. Au. Slagkår, du rød lidt op. Virker ikke. Ja, afslut. Hvad afslutter vi? Jeg afslutter lige Playcore, den gad ikke at... Fungerer! Fungerer! Lad mig bag, jeg vil ikke dø! Okay, hvordan fuck kunne jeg overleve det? Okay, der er noget, der er mystisk nu. Du kunne dø 3 gange! Min Playcore filmer nu, men jeg er ikke sikker på, hvad der filmer. Det er lidt uhyggeligt ved det. Åh, det kender jeg godt. Nå, så velkommen til et eller andet mærkeligt gameplay. Det hedder Saxton Hagen, hvis der var måske. Optager du også? Nej. Nej, jeg optager ikke. Nå, det gør du ikke. Jeg tog det op. Hvad fanden laver du, Blækker? Du vil ikke... Lad være. Så er det godt, jeg ikke optager lige nu der, fordi den står bare indlæser. Ikke lige meget, så er det sådan en Skype som til. Der skal altid en eller anden sjov. Tak, Flanko. Bare så... Hvor er han henne? Jamen, jeg er væk. Jeg snakker nu om ham. Jamen, jeg er væk. Flankholm, han er væk. Okay, det er meget beskæftigt. Nej! Velkommen til... God fucking dammit, man! ...til Borges video. Og vi spiller med en, der hedder Morten. Nej, nu dør jeg! Og Kasper. God, you fucking... Nice gaming med... Ja, slags gaming med Kasper. God, get... Ja! Yeah. Jeg tror... Blank om døde. Og jeg vil være en skærlig lige, yes. Har du set den nye game mode, der kommer? Nej, faktisk ikke. Hvad er det for noget? Der er også kommet en ny våben, det er mega fedt. Hvad? Jeg kan ikke... Jubi, flere penge, de kan tjene på. Fingeren i. Ja, jeg er med nu! Jeg ved bare ikke, hvordan jeg kommer ind. Hooray! Hooray! Han er inde nu. Olé! Måske skal jeg lave en sang af det. Han er inde! Op til Melodikampredet 2015. Og her har vi Kasper Frisk, verdens berømte sanger, med sin populære sang. Han kom ind. Han kom ind. Og så kommer der en helt flok mennesker ind med operasange og alt muligt. Han kom ind. Ved du hvad, jeg synes du skal stille op til MGP.
Ja, det synes jeg også. Du behøver ikke, du behøver ikke at synge, du skal bare, du skal bare være med, altså. Ja. Du skal bare være med, altså, sådan helt vildt meget. Ja, lige meget. Bare fuldstændig lige meget, han skal bare være med. Og så på min arbejde har jeg fået lov til at lægge min video op. Er du sindssygt med nogle fucked up internet, de har med? Hvorfor? 50 gange 50, eller 50 og 50 på internettet. Det er altså, no, jeg kan lige, hvis jeg lægger alle mine videoer op, det var 27 videoer, jeg lavede op. Det tog en time, sådan cirka. Hvis jeg havde lagt dem op på min internet, så ville det have taget en måned. Jamen, det er også en arbejdsplads, vel ikke? Hvad? Er det ikke en arbejdsplads? Jo. Så skal de også have det bedste internet i hele verden. Ja, okay. Det bedste internet, det er altså op på 300. Det ved jeg, at Japan har noget af. Jeg mener også, jeg tror, jeg ved ikke, Letland har også rigtig godt internet, hvis ikke det bedste. Okay. Jeg ved ikke hvorfor, men det har de. Jeg ved også, at Sverige har noget godt internet. Jamen Letland har i hvert fald gjort sådan, at man kan komme med internet overalt. Okay. I hele landet. Fedt. Ja, det synes jeg sgu også. Hvornår er runden omme? Om tre spillere. To spillere. Jeg tror de er døde. Okay, Hemin tager Grever godt nok. Okay, han er død. Vi spiller i. Ja, og vi kom videre. Vi er tilbage igen. Kan jeg være scoutsman? We are back. Da. Oh, jeg skal lige have den her. We are the champion. My friend. And we get the fire to the end. Okay. We are the champions. Oh shit. Det kan være der er noget frame drop. Okay, det er der ikke. Ikke hos mig. Attack! Hvor fanden er han? Det ved jeg ikke, han kommer lige tilbage på en og siger hej, død. Oh shit, han har ikke set mig. Magic! Han hopper lige ned ved siden af mig. Han så mig bare ikke. Magic! Okay, jeg kan godt lide alle sammen, de råber på Magic. Doktor! Magic! Doktor! Oh. Kan I lige sige, hvor han er henne, så han ikke løber hen imod mig? Jeg er herovre ved en hul. Han er op. Sådan er Magic. Hvor meget liv har han? Han er meget. Nu flere spillere, der er, nu mere liv får han. Det er også fair nok. Ja, et eller andet sted. Det er det jo, fordi hvis, på ting, hvis der er 1000 spillere inde på den, og der stadig kun er 8000 liv eller andet. Ja, så er det nok det, ja. Tror jeg, han er blevet voldtaget for groft? Nej. Jeg tror ikke, der er nogen, som gider voldtage ham. Må jeg så være... Du skal være den første blank. Det er sådan lidt klamo, altså. Hvor er han? Er han stadig nede hos jer? Han er sådan lidt... Jeg tror, han kommer bagved. Jeg kan ikke se ham nogen steder. Men der er nogen, der skyder efter et eller andet, så... der er nogen, som der skyder efter et eller andet. Dejligt. I'm feel good. Oh, wow. Okay, hvad skete der for det der? I'm feel good now. Oh, shit. NEJ! Get the fucking... Døde du? Åh, det gjorde du. Han lød da også til dispenser. Ja, jeg nåede næsten... Ej, jeg skulle bare hoppe ned til den. Nej, what? Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan det der kunne ske, men jeg døde. Okay, så må jeg jo finde Morten. Morten, der var du. Du er heavy? Ja. Hop! Det er ikke at hoppe, det er det at stå stille. Sådan tak. Hop! Pas på bag dig! Han er bag dig. Jeg kan godt lide den musik, der er med. Det er mig, jeg lige har sat på. Spørgsmål dip. Kommer der. Nu er der kan man skrive en eller anden pony? Der er ikke en skid med pony. Hvad? My little... Pony? Det er også en af de grunde til, at jeg elsker den her... Det er bare i til, at man kan ikke skrive om Batman. Det er så sjovt, at skrive det.
I am Batman. Because I'm Batman. Prøv lige se, om jeg kan skrive på den her. Batman? Ja, på Batman, så siger han, I'm Batman. I'm Batman. I'm Batman. Det er også bare at sige. Det lyder bare ikke selv. I am Batman. Oh no. Batman. Gay man. Gay man. Hvad er det galt? Hvorfor? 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 Hvis vi helt 100% skal være ærlige, så var det der i hvert fald en 0. Blanco, du stod før fuck det, to, fuck det, det er slet ikke, det er slet ikke noget med sagen at gøre, hvad? Jo. Nej. Jo. Hvad så? Hvad så hvad? Vi står lige og diskuterer, så kommer du bare ind og siger, nå, hvad så? Kan man sgu da ikke? Vi skal diskutere, men går der heller ikke ind i politikken og så siger, hvad så? Ja, vi snakker om skære ned for skatten og sætte skatten højere op og biler og sådan noget. Så kommer du ind og siger, hvad så? Jamen, det er sgu da ikke bedre, Lars Løkke. Hver gang nogen kommer og spørger om noget, så siger bare, ingen kommentar. Ja, ingen kommentar. Ja, se lige her, haksen. Fuck, Lars Løkke står røv. Af for satan. Au! Men du siger, af for satan, det er da ikke dig, der bliver brændt. Eller er det? Du har han lever altså bare ind i rollen, Blankholm. Af for satan, det brænder. Oh. Ret sjovt, han brænder, men hans tøj bliver på. Blankholm, jeg tror også, det er det bedste. Nå ja, altså fundet ud af, at Paro er en mand. Hvordan ved du det? Fra den der Game Feel. Han er bare totalt feminin. Altså, han er gay. Nej, man kan godt være feminin. Ja, det ved jeg godt. Uden at være... Men altså, der er jo ikke nogen, der ved det, så man kan nej, men det er selvfølgelig ikke 100% før, at Wolf siger det, at han er det. Men lige pt, så ud fra de ting, som han udtalte sig om med spil, ja, så viser det sig, at han er ikke... Han er slet ikke en pyro, han er faktisk en... Nej, nu skal jeg dø igen. Jamen, det skal jeg fandme heller ikke bare. Bare for at dræbe. Bare for at beskytte mig. Ding. Holy shit. Okay, det var for tæt på det der. Kom over til mig. Nej, skrid. Jeg er bange. Kom over til mig. Vi plejer til at have en klimrende samarbejde. Ja, det plejer vi nemlig, men jeg tror det er jeg er stadig ikke lige plankehold. Okay, hvor er I? Jeg okay. Står hen ved en bjerg over på den der planke. Der er med mange bjerg. Der kan se, jeg kan se dig. Jeg er herovre. Er du i hulen? Nej, herovre, over ved planken, hen ved den lille hus. Du har lige været over. Ja, der er lige der. Boop. Der er han. Der er Morten. Har du set mig? Nej, men jeg har fundet Morten. Men så fint sammen, hvor det er henne, hvor jeg er. Vi skal også lige prøve at overleve her. Ja. Er han over hos jer? Altså, der går 2 sekunder sådan over hos os. Ja, jeg kan se ham med en lille smule. Jeg skal lige smadre ind. Nej! Det døde du. Så kan du se, hvor jeg er. Fordi herovre går jeg nok over igen næste gang. I am dead! Jeg også. Ej! Fuck! Jeg hader ham der. Jeg vidste, det skulle gå. Derovre går jeg hen igen, hvis du så, hvor det var. Jeg var. Det gjorde jeg. Godt. Jeg går derovre igen næste gang. Da-da-di-da-do-do-da-da-di-da-do. Så kan du også være engineer eller pyro. Okay. Men er det den bag, vi plejer at spille på den her? Nej, det er en speciel en, den her. Det er en, som vi ikke har spillet så meget af. Den har jeg spillet mange gange, den bag her. Den her? Jeg har ikke spillet den så meget. Jeg har kun spillet den 4-5 gange eller noget. Ja, det er en meget klassisk bag, den her. Ja. Hahaha.
Men jeg må så ømme om en ting. Jeg synes fandme, at dem, der lavede Team Fortress, eller dem, der arbejder sammen med Valve med at lave Team Fortress updates, de er fandme gode til det. Ja, men det er dem, som der har det, der Falls. Nej, det der, hvad hedder det? Dota 2? Hvad? Nej, ja, det, nej, ikke Dota 2, men det er også Valve. Hvad hedder det? Den der Minecraft-spil-agtig noget. Hvad hedder det? Det er der, som jeg ikke har givet det spil sammen med, med dig. Fordi det kun er server. Åh, hvad er det? Rust? Ja. Det er dem, som har lavet Team Fortress. Og Gmod. De er fandme gode. Rust er også godt spil, men jeg var ikke så meget. Nej, nu er det mig, som der er det. Shit. Jeg hader verden. Blank, så lad mig skyde efter os. Eller, jeg skal prøve. Jeg hader den her, fordi jeg kan aldrig huske, hvordan man hopper. Hver gang jeg prøver at forklare nogen til, så fatter de noget lægs, hvad jeg siger. Så. Jeg fatter ikke. Langkorn, hvor er du henne? Lige nu er jeg nede i bunden. Nå, det var en. der var en. Fed. Bonk. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Hvor fanden er han? Altså, du skal stå stille, mens du gør det, så skal du holde højre musiklap ned, og så skal du give slip. Men der skal gå noget tid. Jamen, jeg kan ikke hoppe! Men giv mig ikke hoppe! NEJ! Hvad døde du? Jeg er bange! Det var dig. Nu var det! Det var dig, det var slet ikke vildt. Jeg kan dræbe dig. Nej. Jeg kan ikke hoppe op! Blankholm! Det er jo dig, der dræbte mig! Du skal godt se. Ja, det er sådan der. Blankholm, jeg synes, du mister meget liv nu. Det bliver alle hopper op på. Jamen, min gear slet slet ikke hop. Hør mig ikke, hvad fanden der sker. Kan du ikke lige... Jeg kan ikke engang skrive til folk. Jeg kan ikke hop. I cannot jump. Jeg vil se på Blankholm. Jeg tror, du har fundet en sniper. Jeg tror, du har fundet en sniger og nogle andre masser af spillere. Du kan godt se. Og sådan. Jeg kan se dig, Blankholm. Ikke dræb en sød ingeniør. Ikke dræb en sød ingeniør. Han har så meget liv. Au, jeg brænder nærmest sindssygt. Au. Jeg er bange. Medic. Slask. Det er dig, ikke? Jamen, så lad være at skyde efter mig. Jamen, Blankholm. Blankholm, bag ved dig. Ja, nu slår jeg dig ikke ihjel. Au. Ja, jeg dør. Blankholm, kom nu her. Vi kan snakke om det. Kom her. Kom hvorfor her, tror du, jeg lod dig være? Det ved jeg ikke. Ham her kan jeg ikke slå ihjel. Jeg rendte ham to gange, uden han dør. Gå efter benene. Ja, sådan der, man kan gå efter benene. Jeg går ikke tilbage dertil. Medic, hvor er du? Hvor er du, medic? Jeg bruger for mine healer. Tak. Medic! Jeg kan simpelthen ikke se nogen logik i det her. Den gad ikke ens. Okay, den har du ikke klaret så godt, synes jeg. Auf Wiedersehen! Det går af helvede. Det kan jeg se. Jeg ved ikke, hvorfor min har ikke givet dig hop. Okay, det der gider jeg ikke. Nej! Det gælder noget meget værd! Hvorfor dræbte du mig, Blanko? Fordi... Okay, ham der, han slår mig ihjel. Er det bare fordi, jeg skader dig næsten? 3500 liv, måske? Ja, lidt. Jeg kunne ikke hoppe, han hoppede kun 3 meter op. Han gad ikke hoppe, som han skulle. Ja, men altså... Jeg ved ikke, om du så det, Morten. Du kiggede på. Ja, jeg så det godt. Min gad ikke hoppe.
Den hopper kun 3 meter op, så gad den ikke lige hoppe længere. Jeg nej, men altså. Sådan er spillet nogle gange. Nå, tak fordi I så med. Vi fortsætter til næste episode. Husk at like og subscribe. Og hvis Emil også optager... Husk eller tjekke de andre kanaler. Ja, nemlig også. Ja. Jeg skal bare lige have fat i dem, så de er nede i beskrivelsen og alt det ting. Så. Og de kommer det også til at sige, subscribe. Ja, det kan kun hjælpe os. Vi siger selvfølgelig godt kan lide videoen, fordi det er jo en vigtig ting. Ja, så, se så. Jeg afslutter også videoen, så... Bye bye.